Så vi er her. Så der er en licens her. Den vi kigger på her er Copenhagen Minerals eller Greenland Resources. Det er guld, de efterforsker. De har også nogle licenser længere op, hvor der også er guld. Som jeg sagde, den her forkastning løber igennem og fortsætter sådan den her vej op. Så de leder efter guld. Så er der et andet selskab, Hudson Resources. De kigger på anortositten, den der grå bjergart. Og det er så til aluminium eller fiberglas, som de kigger på. De kigger på renheden. De har et selskab, eller et... De har fået lov til at udvinde anortosit ved længere nordpå ved Manitom, eller Gengelsøsø-området, den fjord, hvor lufthavnen ligger. Der har de fået lov at udvinde, og det er så den samme type bjergart. Og det er igen til fiberglas, eller kan også blive til fyld i papir, eller måske aluminium. Og så har de så søgt andre licenser, hvor der er anortosit, fordi de... Tidt så leder firmaerne efter noget bestemt, og de får måske en licens, og de får lov at bryde det. Men så er de altid på udkig efter nye steder. Hvis nu minen løber 10 år, så skal de i den tid, de har de 10 år, lave efterforskning også ved siden af. Så måske mulige miner i fremtiden. Så det er sådan, det fungerer ofte. Så det er Hudson har den her. De har også en stor licens ude, hvor der også er anortosit ude på kysten, så nu går her. Og så er der den gule, de her, det er så London Mining, det er jern inde i bunden af Godthåbsfjorden. Den er gul, fordi de har tilladelse til at bryde. De andre de laver bare efterforskning. Så de skal have en speciel tilladelse for at kunne bryde det, altså sælge det. Men man skal altid lave efterforskning først, og så skal man ligesom vise, hvor meget er der. For at man kan få lov, så er der en masse miljøting og alt muligt, der skal igennem, før de bliver godkendt, og de så får lov. Men det her projekt er et kæmpestort projekt. 14 milliarder eller lignende. De havde svært ved at få finansiering til det, så det står stille. Ja. Så det er muligt, et andet firma på et tidspunkt vil købe det, men der har været snak om det siden 70'erne, så det er ikke til at vide. Det kan være, hvis markedet ændrer sig, at det bliver anderledes. Så har vi de her små firkanter. Det er de der småskala licenser, som jeg fortalte om. Det er lokale, der søger et område. Og her på Storø er der to. Og der hvor de ligger, der er en, der ligger lige bagved her. Men det er lidt svært tilgængeligt område. Altså det er svært at gå rundt i. Guldforekomsten findes i 700 meter. Så de flyver med helikopter, bliver sat op på toppen. Og så borer de derop. Så de skal have helikopter til at fragte ting, så de kan bore. Og ved ikke, hvordan de sætter deres lejre. Det er sikkert oppe i toppen også et sted, når de laver det. Og nogle gange har de bjergbestiger med, hvis de skal særligt. Eller. Men det der er ved det, at det er kæmpe områder. Og denne guldførende her, og derovre, hvor vi kiggede før også på den anden side, der, det er også guldførende. Og bare de to steder svarer til nogle af de største guldminer, der er i verden i dag. Altså, de største guldminer er måske, hvis det er sådan en åben brud, cirka knap en kilometer i diameter. Og det her er jo meget større, så der er kæmpe potentiale. Det er bare svært tilgængeligt.